120. Højre 3 lang, der lukker. 60. Højre 4. Der går en venstre 4 over bro. 40. Til en venstre 3 lang, der lukker. 40. Højre 4. Der går en højre 3 plus. I venstre 4. 100. Højre 3 plus. 40. Der går en venstre 3 plus, der lukker. 100. Til chikane. For højre. 80. Venstre 4. 60. Der går en venstre 4 til en højre 3. 60. Chikane for højre. Højre 5. 160. Til chikane fra højre. 60. Det er strafgivende for ham. Og der er 60 til en højre 3 plus. 80. Til en top 5 i venstre 3. Der går en venstre 3 lang. 40. Til en venstre 1. 40. Nej, far. Højre 2. Mål. Mål. Og så er der 40 til stop. Jeg skal ikke trække håndmåden, skal jeg med. Sagde jeg nej til.